Så jeg skrev et nummer. Jeg tør næsten ikke sige, at det er sådan et ord national et eller andet, men så for ja, respekt for vores national en anden nummer der er lavet for tidspunkt. Men en national hymne. Jeg kan ikke udtale det. Hymne. Så jeg skrev sådan en national hymne. Og den er rigtig stolt af. Det er det.